Hej så folkens, og velkommen til den her video. Jeg har ikke en hat eller sådan noget. Jeg har fandme glemt at sætte hår. Satans. Jeg har ikke en ordentlig cap. Sådan. Det går ind. Okay, det er for meget. Så det jeg egentlig skal i den her video, det er at snakke med jer om noget meget, meget seriøst, og det sker på den her kanal. Som jeg allerede har set titlen, så står der, at vi skal have et nyt navn. Eller det står nok ikke. Men der står nyt navn. Et eller andet. Jeg ved det ikke endnu. Det kommer. Men I kan sikkert regne ud på titlen. Det der med mit navn, det er nemlig, at det er lidt misledende. Altså Husum Gaming. Jeg hedder godt nok Husum. Det er sådan den rette vej, ikke? Men gaming, det gør jeg sgu ikke noget af. Så, det vi egentlig gør, det er, at vi skifter til Alexander Husum. Og det jeg har gjort over en periode, det er sådan at vende jer lidt til det her, det Alexander Husum. Jeg har fået en intro, der hedder Alexander Husum. Blablabla, sådan kørt lidt med, at nu skifter vi altså til Alexander Husum. Min Facebook-side ved jeg altså ikke, hvad vi gør med. Men ja, I kan stadig søge på Husum Gaming, og så kommer jeg frem. Men hvis der er nogen, der har en hat derude, så send den lige til mig, fordi jeg orange klæder min kanal lidt bedre. Her er meget. Ikke. Jeg skal simpelthen navn til Husum. Jeg skulle lige sige, at jeg skal finde navn til Husum Gaming. Ja, jeg skal finde navn til Alexander Husum. Så vi bare hedder Alexander Husum, så kører vi bare derfra. Det kan godt være, at mange af jer stadig gerne vil have at lave noget gaming. Det kan også være, det kommer. Men Husum Gaming, det er lidt meget at sige i forhold til, at jeg laver sådan noget her. Mig til jer. Noget andet, vi også lige skal snakke om, det er navnet til jer. For der er mange, rigtig mange, som kalder deres subscribers, eller følgere, eller hvad man nu vælger at kalde dem. Men sine følgere kalder dem et eller andet. For eksempel som Fisk, som kalder sine for Duties, og PewDiePie, som kalder sine for Bros. Og så videre, så videre. Jeg kunne ikke lige finde på andre. Nej, satans. Så vi skal få navn på et navn til jer. Og jeg har allerede sådan brainstormet lidt, så jeg vil fremlægge den liste for jer. Og hvis I synes, at det er en dårlig vælge, at I er 100%, så må jeg lige skrive ned under, hvad skal jeg kalde dig, som sidder lige der. Bums. Det første navn, som jeg har sådan har fundet frem til, det er mine Husmus. Og når man smager lidt på ordet, inden det kommer ud af ens hoved, så lyder det fucking dumt. Kom så, mine husmus, sammen skal vi over til verden! Eller YouTube. Alt efter, hvad der kommer først. Så ja, husmus, den er jeg sgu ikke sikker på. Igen, når man siger det. Hej til folk, så... Eller, det er jo så ikke folk mere. Det bliver så... Hej, mine husmus, og velkommen til den her... Nej. Folk, de har så også det med at kalde mig for Humsum. Ligner jeg en bi? Nej, så det bliver altså heller ikke Humsum. Det bliver også lidt mærkeligt at kalde mig for mine bier. Det minder mig utrolig meget om blomsterne og bier. Så allerede der er den idé ligesom også væk. Rigtig mange begynder så kalde mig hummus, og hummus er jo så den her sindssyge ret, eller sovs. Jeg har ikke rigtig sat mig ind i det. Det er nok ikke sovs, det er det ikke. Det er en ret. Noget man kan dyppe i. Det er dyppelse. Og det vil være lidt mærkeligt at sige, hej mine dypper, eller hej mine dyppelser, eller whatever. Så det bliver heller ikke noget den stil. Folk har det så også med at kalde mig for husmor. Og det vi fandme op af fesen at kalde jer for mine børn. Eller generelt bare kalde mig for husmor. Jeg har ingen idé til, hvad jeg skal kalde jer. Til at jeg meget gerne skrive ned i description, hvad. Ikke description. Nede i en kommentar, hvad I synes, at I skal hedde derude. Noget, som jeg sådan gider kalde sig. Og så skal det også være noget, som ligger i munden. Det skal sådan. Så ja. Yeah. I hvert fald skriv lige ned i description. Description? Fucking description! I hvert fald skriv lige ned i kommentaren. Hvad I synes, at I skal hedde. Og I må også gerne skrive, hvad I synes om ideen til at skifte til Alexander Husum. Men lige meget hvad I siger, så... Jeg er Alexander Husum. Og selvom jeg søger på Husum Gaming, så kommer jeg selvfølgelig også frem. Det gør jeg da. Fordi jeg har tænkt mig at skrive ned tekst Husum Gaming alligevel. Fordi det er sådan kendt for nu, ikke? Men mest kendt for Alexander Husum. Eller Husum Gaming. Whatever. Det er jo sådan 50-50, for jeg har ventet jer til alt til det. Fuck, hvad det for en handicap hånd. Nyt tegn. Huswack. Jay. Jeg kommer lige til at sige humus. Jeg vil kalde humus alt for meget her på sidst. Men i hvert fald, skriv lige det, jeg lige sagde. Vi ses i næste video. Hej. Så kunne jeg fandme ikke engang lave en ordentlig fade hånd. Hej. Det var meget bedre.